rykke op til her. Vores projekt startede med, at vi samlede træstubber i skoven, og derefter sædede dem ud i de størrelser, som vi ville have. Dernæst malede vi en træstamme pink, og resten af træstammerne malede vi på toppene. Grunden til, at farverne er meget pang, er fordi, at vi har brugt Paul Gernes teknik, som han også har brugt på hele OG med farverne, og har ligesom afspejlet det, sådan, så det minder om OG. Vi har valgt at tage nogle stubbe i forskellige former og farver. Disse forskellige former og farver repræsenterer OG som fællesskab og de forskellige individer. Det viser, at individerne passer sammen lige meget, hvordan du er eller ser ud. Vores kunstværk, det er typisk fra perioden postmodernisme, da vi har alle de her træstubbe i forskellige former. Nogle er brede, nogle er smalle, nogle er høje, nogle er lave. Og det er ikke det her simple look fra modernisme, som det også kunne have været. Så vi har valgt at farve de forskellige træstubbe i OG's farver, for ligesom at afspejle, at det her det er ligesom en del af OG. Og det typiske ved postmodernismen, det er, at de siger, at kunsten den ligger i beskuerens øje, og ikke i kunstnerens øje.